Læg mærke til bevægelsen. I midten af din brystkasse. Hæld din opmærksomhed her. Midtpunkt. Og forestil dig, at du kommer tættere på. Tættere på det punkt. Helt tæt på. Vi bevæger os langsomt tættere på og forestil dig, at du går ned ad en gang. Den virker tryg. Den er ikke så stor. Men du kender dens tilstand som værende tryg. Bare vær her lidt. Du får øje på en dør, som er for enden af gangen. Det er en tung dør. Man kan se, at den er på noget kostbart inde på den anden side. Det er ikke en jerndør, men det er en tung dør. Du går hen til døren og ser, at der er et nøglehul. Og noget i dig får lyst til at gribe ud efter din baglomme. Og deri er der en gylden nøgle, som du tager frem, og som passer til. Det er din helt egen gyldne nøgle. Der er ingen andre, der har en mane til. Du låser forsigtigt op. Og åbner døren, som faktisk slet ikke er så tung, som den ser ud. Du træder ind i et rum. Læg mærke til, hvordan du får det ind i det her. Det er dit hjerterum. Fyldt med minder og oplevelser og fornemmelser. Tilstanden. Ikke nogen du tager på dig, bare nogen du fornemmer er i rummet. Vi er her for at rydde op. Der er nogle ting i det her rum, som der ikke er blevet gået ud i lang tid. Og det er derfor, vi er her. For at gøre rent. Så kig dig omkring i det her rum. Er der nogle objekter eller noget støv eller noget på væggene, noget som du kan mærke, at skal fejes væk eller tørres op eller pilles ned, samles op. Du har en krukke, hvor du kan lægge alle de ting i, som du føler skal videre fra det rum. Og hvis ikke du har en oplevelse, at du kan se noget, så bare mærk. Hvis der er nogle tilstande,
fornemmelser, oplevelser, som er ubearbejdet, du har brug for at hjælpe op i lyset, så læg den ned i den krukke, der er der givet. De fysiske love er ophævet i det her rum, så du kan egentlig bare knipse med fingrene, og så vil alt det, som du ikke længere har brug for at bære med dig, og gerne vil give videre, lande i kroppen. Men giv dig tid, så du får det hele med. Men når du føler, at rummet er tømt, så tager du låget på krukken, skruer på, og kigger på den her glaskrukke. Måske er der en grå sky indeni, eller sort spaghetti. Du ser egentlig bare, hvordan det ser ud, uden at tage det til dig. Krukken tager du under armen og kigger lige frem. Og lige frem ser du en stjerne. En meget lille stjerne. Du går tættere på og ser, at det er en knap. Knappen skinner. Og du får lyst til at trykke på den. Du kan mærke, at det er en god ting. Du trykker. Og en elevator går der nede. Og lander der, hvor du er. Den åbner sine døre op. Du mærker den lethed, den åbner op med, og den bærer med sig. Går ind i elevatoren. Den har gyldne vægge, og der spiller noget rar musik i det fjerne, som du ikke helt kan identificere, men det toner, som er velkendte, smukke. Dørene går i, og du trykker på den eneste knap, der er, og der står 7. Du stiger op. Der er din krop. Mærker opstigningen, og det bliver lettere. Mere let om hjertet. Måske mere smilende omkring munden og i ansigtet. Afslappet. Elevatoren stopper helt blidt. Dørene går op. En underlig følelse af hjem. Af overskud. Og fred. Du træder ud på underlaget og måske ligner det skyer. En solid underlag. Du står egentlig bare her på din krukke en gang og er. Kigger dig omkring. Du mærker lyset. Diskret. En varmende lys. Foran dig dukker der en skikkelse op. Det er et omrids af en person. Mere kan du ikke se. Men du kan mærke, at det
person, som vil dig godt. Du går skikkelsen i møde, som skikkelsen går dig i møde. I respekt og håbefuld forventning. Omridset bliver klarere. Og du bliver mødt af et smil. En varme. Personen, der står foran dig, er en energi, som du har hørt mange fortællinger om og læst om. Det er en energi, der hedder Kristus. Vi står over for hinanden uden at røre ved hinanden, som to ligeværdige. Han er din ven. Det er der ingen tvivl om. Er der noget, du har brug for, at jeg holder for dig? Eller spurgt. Og du kan mærke, at kroppen kalder. Og den gerne vil videre. Så du rækker kroppen ud, og den bliver taget kærligt imod. Midt på brystet på den her person, Kristus-energien, der ser du det brændende hjerte med guld, som du måske har set før. Det lyser roligt, stærkt. Kigger på det og genkender energi i dig. Det er på tide. Han tager sit hjerte i sin venstre hånd og forærer det til dig. Tag imod. Kigger på dine hænder, som står med hjertet, og kigger op for øjenkontakt. Bøjer hovedet, siger tak, og fører det ind til din krop. For i dit bryst er der en låge, som du åbner. En lille gylden nøgle. Lægger hjertet ind. Låser. Lægger nøglen væk. Du bærer hjertet i dig og mærker, hvordan at energien foran dig er uforandret. Du har intet taget for vedkommende. Der er bare sket en udveksling, en ligeværdig udveksling i kærlighed. Det var tid til afsked, og det gør I på jeres måde. Gensyn. Og du vender tilbage til elevator.
mærker en styrke. Ikke en hård styrke. En blød og rummelig. Jeg er fattet. Jeg er til stede. Jeg er kærlighed. Styrke. Du ser i elevatoren, at der er en ny knap. Den eneste knap der er, og der står 4. Du trykker. Elevatoren bevæger sig nedad. Men det ændrer egentlig ikke på din tilstand. Som at du suger den tilstand du er i med dig. Til 4. Dørene går op til det hjerterum, du var i. Du ser det pludselig med andre øjne. Du ser den lære, der ligger i det her hjerterum. Hvor smukt det hele er. Og bare man tør være sammen med det, som du er lige nu. På midten af gulvet er der et kryds. Det sætter du hen på. Og rundt om krydset er der en cirkel. Det er her i midten. Du står. Du mærker en centrering. Det er en blød centrering. Læg mærke til, at der ikke er nogen steder i din krop, der spænder. Og hvis der er i dine hænder eller mellem dine øjenbryn og dine skuldre, så lige tage en vejrtrækning. Slip. Og centreringen sker helt af sig selv, uden anstrengelse. Jeg er fred. Mærk centrering i dit bryst, i din krop, og hold dig rank. Herfra mærker du underlaget under dig. Du begynder at søge jorden. Vi kan kalde det at slå rødder. Forestil dig, at du bevæger din energi nedad. Forbi grus, forbi sand, forbi jord. Mere jord. Vand. Helt ind til jordens kerne. Den fysiske tyngde, der er, uden at den føles tung. Bare grounded. Og ret så opmærksomheden op til dit hjerte. Og ned til jordens kerne. Op til dit hjerte. Og jordens kerne.
Og se om du kan få din vejrtrækning med. Så på indåndingen går du op i hjertet, og udåndingen søger du din grounding i jordens kerne. Og lige så stille og i dit eget tempo vender du tilbage til dit udgangspunkt, som er vejrtrækningen. Og lander i pausen i dit bryst. Mærk den fred, der omgiver dig. Fordi du har brugt tid med din stillstand, din kerne. Når du er klar, vil du gerne åbne dine øjne og vende tilbage til ro. Og hvis du kan mærke, at du bare skal sidde her lidt, tag dig din tid. Tak fordi jeg måtte